kommer vi, Bentley. Bentley? Kom, kom. Ja, kom. Herhen. Ja, det var godt, dygtig. Oj, supermanden. Oj, hvor du dygtig. Er du så dygtig? Det var godt. Ja. Bentley, kom. Kom. Dygtig dreng, kom så der. Ja, kom så der, hvor du dygtig. Du kommer ikke herhen. Din lille lømmel, kom. Ja, og tavlig. Afbrudt af sin mor. Og som alle andre mænd, så går han bare i baren i stedet for, ikke? Typisk. Typisk.